kampen mod terror bruger regeringerne i Europa hvert år så mange penge på lufthavnssikkerhed, at de for samme penge kunne brødføde hele Afrika. Et af verdens allerstørste lande. Afrika er et kontinent. Et kontinent, som består af rigtig mange lande. Men er al den her sikkerhed virkelig nødvendig? Vi tog listen med ting, man ikke må have med ombord på et fly, fordi de er potentielle våben. Og så talte vi med en mand, der ved mere om vold, end Simon Juhl ved om TIS. Og det er ret meget. I sandhedens og fornuftens tjeneste er jeg taget ud for at se, om de ting, man ikke må tage med ombord på et fly, rent faktisk kan bruges som våben. Men først vil jeg gerne vide, hvad er egentlig våben? Knive, sværd, køller, kuglepinde, nøgler. Ja, hvad man nu har derhjemme i hushold. Så lad os undersøge nogle af objekterne fra lufthavnens sikkerhedsliste. Men er disse ting virkelig farlige? Et par skøjter. Men hvis nu at det var, at man havde et menneske som dig, som var trænet i våbensystemer, Ja. og du havde skøjterne. Ja, så vil jeg smide dem. Så vil jeg smide dem og bare slå dig. Det er meget bedre. Så er det her, er det sneer, ikke? Okay. Det er der hele tiden er vigtigt. Dum idé at kapre fly med skøjter. Jeg prøver lige at finde noget andet. Sådan en her. Ja. Så bliver det lidt mere alvorligt. Vi skal bruge våbnets rækkevidde. Nu, det der, det er, jeg vil slå dig herfra og holde mig på afstand hele tiden. Der er jo ikke så højt til loftet inde i sådan en flyver, så det vil være en lille smule specielt. Det skal man ikke gøre. Nej, det skal man ikke. Åh, Gud! Men hvad med de ting, man gerne må have med ombord på et fly? Kan de så bruges som våben? For eksempel en børnesaks på under 6 cm. Nu kommer vi så til noget som... Den vil man bruge som et stikvåben. Ja. Helt sikkert. Og nu siger du, at den er lovlig. Om den er 5 cm længere eller kortere, eller om det er en nøgle, eller en kuglepind eller noget, så kan du i princippet gøre det samme. Du kan sagtens gå ind og stikke hul til de store arterier. Ja. Jeg vil sparke efter dig og gå ind her, og så når jeg kommer ind, så bare slå dig med begge hænder. Ind her. Nu har jeg også samtidig så fået meget god kontrol her. Au. Så det er altså... Den kunne lige så godt være forbudt, altså. Den er lige så dum, Den der som kunne lige så godt være forbudt. Ja. Men Kenneth, tusind tak, fordi vi måtte komme herop i det center. Når vi skal ud og flyve, står vi i kø i lufthavnen i timevis. Og inden vi kan shoppe tax-free, så er vi sikkert blevet bedt om at smide både bælter og sko til fordel for en undersøgelse.